Adam Gottlob Moltke fik ikke alene ansat billedhuggeren Sali, men også en tysk kunsthandler, Gerhard Moral. Det er Gerhard Moral, som hofmaleren Wahl har portrætteret på det her maleri. Moral skulle etablere et helt nyt kunstgalleri. Man havde det gamle kunstkammers malerigalleri, hvor der var meget smalt og meget langt, og malerierne hang i en æstetisk ophængning, som var blevet helt umoderne. Det, som Adam Gottlob Moltke gerne ville have Moral til, det var at lave et moderne malerigalleri, hvor man prioriterede fransk og flamsk kunst. Det fik helt sin egen store, lyse sal på øverste etage i en bygning, der forbandt kunstkammeret, det gamle kunstkammer, med det nye slot, Christiansborg Slot. Det første Christiansborg Slot, som ikke eksisterer i dag.